Vi fejrer kinesisk nytår, og vi gør det i hele musikhusets foyer, og vi gør det hele dagen. Vi er Foreningen Danmark Kina, som er et oplysningsforbund, en forening, der blev etableret i 1952, og hvis formål det er at fortælle om, hvordan det er i Kina. Er vi i Musikhuset, der er kinesisk nytår, og vi er blevet inviteret med Dansk Tisammenslutning af en forening til små forretninger, 10 forretninger i landet, og så samtidig 10 entusiaster. Og vi har præsenteret en tisseremoni på scenen, og vi laver også en smagning, cupping sets, hvor alle folk kan smage forskellige slags teer. Vi har cirka 20 slags teer, man kan komme og smage på. Vi har en lille konkurrence, hvor man kan gætte, hvad for nogle teer, hvis man er dygtig nok til at smage på teerne. Og så har vi bagved, vi har hvad vi kalder Gong Fu Tea Ceremony. Der er 3 af vores mestre, der vandt Tea Masters Cup i 2019. De er med til at præsentere deres evner, og så vise, hvordan man kan bruge te på en rigtig god måde. Så det bliver en fantastisk dag, og der er mange aktiviteter, og der er mange mennesker. Så vi er glade til, at alle folk kommer og smager te her i dag. Ja, tusind tak til jer fra Dansk Tesammenslutning. Og er det altså dejligt at høre nogen, som virkelig brænder for det her. Altså, at te er ikke noget, man køber i et supermarked i en papirspose og dypper ned i en kop halvlunken vand.